I fredags var det stor afslutningsdag for studenterne. Man kunne se de glade studenter køre rundt i hele kommunen i de flot udsmykkede vogne. Vi fulgte med noget af vejen. For de nye studenter begyndte dagen med en reception, hvor de fik deres afgangsbeviser. Derefter gik turen til byrådssalen, hvor Per Madsen lykønskede dem, og til byhaven for at danse rundt om isbjørnen, som traditionen foreskriver. Skulle studenterne ellers ud at køre. De gik ud til bilerne, så de kunne begynde deres tur rundt til alle eleverne i klassen. Hvad skal I lave sådan her i løbet af dagen? Vi skal køre rundt i 8 timer endnu, og så slutter vi af på safari i Karlslund på et diskotek, og hvor vi bliver og forhåbentlig ser solen gå op. Jeg så, I havde været nede og danse omkring isbjørnen. Ja, det er tradition. Hvor mange stop har I egentlig her i jeres klasse? Hvor mange skal I rundt til? 26 elever, ja. Så det bliver en lang tur? Ja, det bliver lang, og vi bliver stive. Hvordan har man det sådan en dag her i dag? Er det ikke sådan en underlig fornemmelse at være færdig? Det er rigtig dejligt. Det er rigtig fedt. Det er ikke der fat. Og hvordan har du det med det? Jeg har det meget, meget mærkeligt, fordi man er jo både glad, men det er også lidt mærkeligt at skulle forlade gymnasiet og dem, man har kendt i 3 år nu. Og nu er man ligesom faldet til, men det er jo en dejlig fornemmelse at sidde der i vognen og vinke. Så. Og hvordan er det så bare at have sommerferie? Det er rigtig lækkert. Så skal vi bare hjem og slappe af, glemme alle bøgerne og brænde notaterne. Det er tiltrængt? Ja. Med de mange stop var der ikke tid til at blive særlig længe hos hver student den dag. Og efter at have fået noget mad, drikke og nyt noget af gæstfriheden, var det tid til at tage videre. Kan du sige noget om, hvordan har man det her i dag som forældre? Man er stolt, og man er glad, og altså en helt mærkelig følelse har man over, at nu er det første gang, jeg prøver, og jeg er ingen studenter i familien ellers eller noget, så det er helt nyt for mig, det her, eller vores lille familie. Så det er en meget speciel følelse, det kan jeg godt sige. Var I med ned til receptionen på gymnasiet? Vi har været med helt fra start af. Hun er følt ind i tykt og tyndt. Okay, jamen tak for det. Ja, det er godt. Men det var ikke kun gymnasieeleverne, der fejrede deres afslutning. Også handelsskoleeleverne kom rundt. Her var farverne blå og hvid i stedet for rød og hvid. Men ellers blev der fejret i samme stil.